Så det var lige fuglebord, der blev pyntet. Den sidste ting, jeg lige vil vise, det er de her små terriner. Hvis du har sådan nogen, så får dem frem og får pyntet lidt i dem. De fås i forskellige størrelser. Her er det den lille, jeg har taget, som er inde på hjemmesiden. For de vil også være rigtig søde at pynte her lidt med lidt. Igen noget hø her ned i. Klipper lige de lange her lige lidt af. Det må godt se lidt tilfældigt ud og stikke lidt ud, men ikke for lange. Og så igen lige et bitte forårsløg hernede i. Altså forløgene vil selvfølgelig blive tørre. Altså, du kan jo med en forstøver lige give dem lidt vand, ikke også? Men altså, ja. Det ser jo bare skønt ud. Og jeg tror igen lige, jeg vil bruge en bitte fjern, der bare lige kommer til at ligge lidt på langs her. Jeg kan gøre det sådan. Den gider at ligge for mig her. Sådan der. Du kan jo også, hvis du er så heldig at have sådan et at have de her hængebirk, så kan du jo nemt forme en bitte rede. Sådan her. Bare lige vikle den rundt. Det er egentlig også meget, meget enkelt. Den kan man jo sådan lige lægge her sammen nede også. Så tager jeg lige de æg her, så kommer bare et par æg ned i. Rigtig sødt at have stående på et bitte fad sammen med de lyse stager. Så mere skal der ikke til. Det var lidt påske herfra. Så håber jeg, at I blev lidt inspireret til at komme i gang derhjemme med at pynte lidt.